Altså i starten, det var ikke nemt, vel? I starten så blev vi meget mobbet, og folk kunne ikke rigtig se noget. Altså, de sagde, at vi var unaturlige. Det var meget hårdt for mig inderst inde i starten, ikke? Jeg havde svært ved at føle mig som en person, der kunne blive accepteret her i samfundet. Bare fordi jeg ikke var ligesom alle andre, vel? Jeg havde mine drømme, og de havde deres drømme. Sådan er det jo. De specielle skal altid leve. Det var den der Backgammonfest, ikke? Den 27. tror jeg, det var her i sommer, var det ikke? Jo. Karl Eriks fest. Jeg glemmer ikke den dato, ikke? Det var vildt fedt. Endelig har vi fundet noget, vi kan være fælles sammen med alle os. Ja, så er der bare en, der hævde noget frem. Nej, det var så ulækkert. Det blev vildt. Det blev så vildt. Altså, jeg var mod det. Ja, det var jeg også i starten, men han gør noget ved os. Ja, det gør. Jamen, da jeg først fandt ud af det, var jeg jo ret... jeg var chokeret. Jeg ved ikke, om jeg var sur, men jeg tror, jeg var... Jeg følte savn. Jeg troede, jeg skulle til at miste min bror. Fordi altså, det er jo noget underligt noget. Det er meget hårdt. Det gør mig ud af familien, ikke? Altså, jeg er ikke så meget hjemme længere. Også skolearbejdet, altså. Nu har jeg hjemmeskole, fordi mine lærere, de synes, altså, jeg kunne slet ikke koncentrere mig i skolen. Jeg sad jo bare og tænkte på, når jeg skulle til træning, ikke? Det var det, jeg lever for. Så skolen er bare blevet den ekstra ting i mit liv, ikke? Det var helt unaturligt for mig, da han kom og fortalte mig, jeg kan stadig huske det i dag. Altså, hvad snakker du om? Jeg troede, det var for sjov, ligesom vi altid lavede sjov med hinanden. Men han mente det. Og jeg tænkte, hvad laver du? Du er 13 år. Altså, mine forældre, de var også meget imod det, ikke? Altså, hvorfor kunne jeg ikke bare være den normale dreng? Altså, den der var ligesom alle de andre. Men jeg havde mine drømme, og før eller siden måtte jeg acceptere det. Min bror er også begyndt at acceptere det nu. Han svinede med os meget til i starten, men de vil også se, at det her, det jeg vil. Der er ikke noget, der kan stoppe mig. I tager virkelig karaoke meget seriøst, hva'? Altså, det er jo ikke bare en hobby. Altså, det er jo en livsstil. Altså, det er ikke en dag, eller 2 dage, eller 3. Det er hver eneste dag. Hver dag træner vi. 24/7, altså. Det er vildt. Ja, selvfølgelig får man det i halsen. Altså, for en fodboldspiller ikke ondt i foden, når han spiller fodbold. Jo, ikke? Men han spiller videre. Så jeg synger videre. Musik har altid været en vigtig ting i vores hjem, ikke? Altså, musik betyder så utrolig meget for mig nu. Hjemme hos os, så vi altid MGP. Det gør vi stadig. Det er også rigtig godt. Ham Rasen var virkelig god. Det er så svært med piger. Forstår du, hvad jeg siger? Kickflip bare vildt! Yeah. Ja, fedt. Gode tider. Men nu er de vokset lidt, ikke? Altså, Justin Bieber og Miley Cyrus, det er mere, hvor vi ligger nu. Det er fedt musik, det er det. Så det kræver en hel del at nå til tops i den her branche, ikke? Altså, du skal have masser af selvtillid. Fokusen skal altid være i orden. Og så den der selvsikkerhed. Det er vigtigt. Det er det. Det går mig virkelig fra hjertet. Det gør det. Vi er jo også som familie blevet langt bedre til at støtte op omkring drengene. Altså vi har accepteret det som det er, og ja, altså vi er jo ikke imod dem. Altså vi vil kun have, at de skal være glade, jo. Så. Det er også noget med, at dit far har lavet en gruppe. Ja, det er rigtigt. Altså min far har jo startet sådan en fangruppe på nettet, som de er meget glade for. Så vi prøver jo at ligesom at være der for dem, ikke? Men jeg kan også huske, at min lillebror først kom hjem, men der havde jeg jo bare lyst til at tage mig kværkammer med fad, ikke også? Men det er jo støtte op omkring, ikke også? Jeg har også meldt mig ind i gruppen, jo, ikke? Ja. Og ligesom at bakke op omkring det. Så man prøver ligesom at vise støtten. Det er jo det her, vi vil. Altså, det er drømmen der. Det er det. Du skal jo sådan sjov. If I'm out on my own, then I can